Hej YouTube. Okay, Og nu i dag... vil Philip spise ulækker mad. Ja. Okay, Han skal have sådan en her, som hedder en påken. og en øjenflænge. En øjenflænge. Vi har et brød her, og flødeskum. Brød og flødeskum. Og nu vil Philip det godt ud. Er det sådan noget ost eller noget? Hvad er det her? Smager det godt? Nej, okay. Lad os smage. Okay. Nu har vi noget... Bare lad som om det er Philadelphia, Philip. Og så sætter vi det herind. Og nu vil Philip spise det. Det er mega lækkert. Jeg skal ikke spise den op, vel? Jo. Okay. Fy for pokker, mand. Smager godt? Ej. Alt for sødt. Er det for sødt? Ja. Brød passer altså ikke. Okay, hvis I skal improvisere, så lad være med at spise flødeskum og brød. Er det godt? Bare sådan en kan Det var Philip spiser klamme ting. Så, vi ses. Vi har ikke mere. Hej. Hej.